stillingen 250 kroner om måneden, og det er din skyld. Du er fuldkommen ret. Alle mennesker har en hobby, hvad man nu vil kalde det. Sådan noget man går og bestiller, når man har fri og slår sig i tøjet herligt. Det er noget man helt går op i. Koste hvad det koste vil. Man kan dyrke noget, man kan samle på. Vi kan lige så gerne tilstå ærligt. Liv som du er tosset til, så får du livet som du vil. Det gælder om at have noget man holder af. Malerier og kolibrier og gamle glas og unge piger. Min ældste bror Emil, han er diskofil. Jeg ved en blikken slår han samler nu på hvide høns. Og man må se hans ihærdighed og flid belønt. Kok, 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 den er tydelig nok. Og hvis et råd du hører vil, så liv som du er tosset til. Når kun det er dit alliv, der står på spil. Har du lov at leve lige så tosset som du vil? Liv som du er tosset til. Lad andre sige, hvad de vil. Det lille bløde punkt holder hjertet ud. Jeg ved en, hvis ønsker drøm er hestesko og rustne søm. Og en, der håber på, rydder korset på. Og så er der dem, der spiller bridge i deres halve liv. Fire og klør. Du blot. Far. Lille stem. Og der er voksne mænd, der ligger der er lokomotiv. Gutta, gutta, gut, gammel dreng ved sut. For vil du bjerge livets høst, så lev og gør som du har lyst. Når kun det er dit alliv, der står på spil. Har du lov at leve lige så tosset som du vil? Der er kun én ting, jeg er ked af. Ham fuldmægtigen på kontoret. Han er helt tosset.